vi skulle bare jorden de tvivl. Så gud, og det vi gør, det er, at vi starter med at tage den højre fod op på højre pedal. Hvad snakker du om? Det er bare... Det er kraftigt med hele det shit, det er der. Svane, by the way, min mor er svane. Hvor er du, Sara? Ja, så er min mor i går, den døder. Den døder, den fucking døder! Den døder! Prøv lige at holde din fucking kuff! Sara. Jeg er fucking hele, så vi døder. Det er fordi din mor er her. Det gav ingen mening, men sry. Hvad gav din mor her, hva'? Er du din mor, hva'? Det skulle jeg tage på lov, det der var din svin. Må du svare i dit svin? Snak pæde, dager. Skal vi slås? Ja. Kør. Se, vi sætter sig rundt, altså. Kør. By the way, jeg skal lige skide. Kør, please. By the way, bæææ! Kør! Kør med popsen, brød, nej, lad, nej, nej, nej. Det var rigtigt. Hobo boys, well. Mmmmm. Nå, altså, vi tror, at de pøsser mig, og hvad fanden de pikker ud af? Fucking svand! Fucking pøsser ud af, ja. Prøv at fjerne din gaytar.